Manchester United har det svært på udebane. Nu skal de til Crystal Palace. Et svært sted at spille, i hvert fald nogle entusiastiske tilskuere, men er det nok for Crystal Palace, at de har god opbakning? Det tvivler jeg på. Det er i hvert fald kan konstatere, det er, at Crystal Palace defensiv den er tæt på elendig. De har lukket 29 mål ind. Senest spillede de 3-3 mod Hull. Forrige runde vandt de godt nok 3-0 over Southampton, men runden inden da 4-5 mod Swansea. Det giver ikke meget mening. Jeg synes, United er sådan på rimelig rette kurs, så jeg synes, United til at score over 1,5 mål i det opgør på Selhurst. Det synes jeg er pænt. Ja, jeg har også noteret mig de her store, meget, meget målrige kampe, som Crystal Palace har været involveret i. Når United er på udebane, så bliver der altså ofte scoret i begge ender. Det tror jeg så godt den her gang. Jeg sætter altså begge hold til at score, som du siger. Jeg er ret overbevist om, at United skal nok få puttet en ind. Og må ikke også Crystal Palace hjemme på Selhurst skal få scoret. Så der bliver gang i begge ender. Ja, det er muligt, at der bliver rottet med målene for øjeblikket. Bare ikke, når de to hold de mødes indbyrdes, fordi i 8 ud af de sidste 9 indbyrdes opgør er gået under 2,5 mål. Jeg er med på, at Palaces forsvar ser ud af pommeren til, men altså, hvis vi kigger på ligaen, der rutter United jo heller ikke lige frem med målene. De har kun skåret én gang i de sidste 3 Premier League-kampe. Jeg kunne godt forestille mig, at det her det bliver Mourinho-minimalisme, som vi kender det. En kamp under 2,5 mål. Sådan. Få mål er også et tæt program. Der er jo kamp igen i weekenden for begge hold, så der er nok at se til de her dage. Vi tror sådan lidt uenighed om, der bliver scoret mange eller få mål på Selhurst. Men en mål, det skal nok komme.